100 years ago, physiologist August received the Nobel Prize. Not only did August intuitively understand the world, he had a special ability to quantify and measure it. He obtained this ability through his many trips into the countryside with zoologist William Sørensen, where he acquired the basic tenets of science that led to him becoming a unique researcher. Uncle William taught August that an idea is only really good if it can be tested. He stimulated August's love for the truth, which he pursued his entire life and led to his legacy of helping millions of people. Er det ikke utroligt, de alle virker til at vide præcis, hvad de skal gøre og hvor de skal hen? Det kunne være sjovt at se dem helt tæt på. Hvis du nu rækker mig min kikkert, så kunne vi skille den ad og lave den lidt om, så vi kunne komme helt tæt på. For August, ideas are fundamental, but most ideas and hypotheses are wrong and insignificant if an experiment cannot prove whether they are correct. When August gets the most important idea of his life, testing this idea requires him to revolutionize how hypotheses about biological phenomena are usually tested. The prize for this discovery is the greatest, the Nobel Prize. Even August does not think he deserves it, so he disappears during the annual gala of the University of Copenhagen without anyone noticing. In 1916, August gradually makes a name for himself in the research community. Through his work with Christian Bohr, he demonstrates how oxygen moves through the lungs into the blood and how the hemoglobin in blood retains the oxygen until it reaches tissue where it is used. Finally, together with Johannes Linhart, he shows that the increased oxygen consumption of working muscles leads to a colossal increase in blood circulation. Nu tager han så det sidste skridt, altså viser, hvordan bliver ilten afleveret ude i vævet. Så på den måde kan man sige, så får han jo ligesom knyttet en lukning på den her historie om, hvordan går ilten fra omgivelserne helt ned til mitokondrierne, hvor de forbrændes. Så det er også på en eller anden måde en afslutning af en meget, meget stor historie. Anatomical studies have shown that the blood vessels of the muscles branch off into smaller and smaller blood vessels. The smallest, the capillaries, are only half a millimeter wide. The theory at that time is that these small tubes are constantly open, with a constant flow of blood and oxygen through them. But this theory is no longer compatible with experimental data. Særligt arbejdet med Linhart viser jo, at under arbejdet, der kan man få en meget, meget lav iltkoncentration i det venøse blod. Det blod, der løber ud af musklerne. Det må betyde, at de omstændigheder, der er inde i musklen for at aflevere ilten, er blevet bedre. August believes that something inside the muscle must change for oxygenation to increase so significantly. As August ponders the problem in the university library, he gets an idea. Kunne det være sådan, at kapillærerne åbner og lukker sig? Sådan at man kunne forestille sig, at kapillærerne lukker op under arbejde, og dermed skaber en mindre afstand fra kapillæret ind i cellerne, hvor ilten forbruges. August's idea is simple. Lack of oxygen causes the nearest capillary tube to open, increasing oxygenation. When oxygenation becomes sufficient again, the capillaries close. Da han har fået den der idé, det er jo sådan en kvalitativ idé, så er han selvfølgelig klar over, at hvis den skal kunne testes eksperimentelt, så er han nødt til at transformere den til en mere kvantitativ version. The First World War is raging in 1915, but August still manages to get colleagues in England to send him many frogs. Prøv at gøre så det, at han sprøjter et farvestof, altså sådan en tusfarve, ind i dyr, så han kan visualisere. Han kan simpelthen se kapillærerne. August counts as many as 3,000 capillaries per square millimeter in small mammals. Så allierer han sig altså interessant nok med en af tidens kendte matematikere, han hed Agner Erlang, og han var øvrigt ansat i Københavns telefonvæsen. Og sammen så når de frem for en korrelation, altså en ligning, der kobler de åbne og de lukkede kapillærer til blodtilførselen. August now starts to investigate the opening and closing of the capillaries. Så kan man så altså vise, at kapillærerne åbner og lukker som et fysiologisk respons til de her stimuli. Det er altså noget, der er reguleret, som jo gør op med ideen om, at det bare er sådan et passivt rør, der åbner og lukker afhængig af trykket.
August's 3 works on capillaries are published in 1919. After that, things move quickly. On October the 28th, 1920, during the annual gala of the University of Copenhagen, a journalist arrives unannounced with a surprising message. Journalisten har hørt, at Nobelprisen er tildelt August Krogh. Og den morsomme historie er jo så, at folk siger, at der findes ikke nogen, der hedder August Krogh. Det må være en fejl. Og så finder de altså frem til Krogh, og han får det at vide, og det kommer meget bag på ham. Og i stedet for at juble og danse ude på gaderne der, så tager han altså hjem og tænker lidt over tingene. In a letter to his colleague, Francis Benedict, August writes, Da jeg først modtog nyheden fra en journalist, nægtede jeg at tro det, for efter min opfattelse udgjorde arbejdet med kapillærerne indtil videre blot en lovende begyndelse. Altså man kan sige, at da Krogh får Nobelprisen for kapillærernes funktion, så er der jo også andre forskningsgrupper, som har en anden opfattelse. Så jeg tror, for Krogh, så er det ham også magtpåliggende at vise, at hans teori er rigtig. In the following years, August tries to show that he deserves the Nobel Prize. Young zoologist Paul Brandt-Reyberg is about to be drafted into the military, but August uses his influence to ensure that Reyberg can carry out his military service with August. Og der har Reyberg jo så, fordi hans mor, så vidt jeg husker, var fotograf, så har han altså den her tekniske kunnen eller snilde. Using a primitive 32mm amateur film camera, which August refits with a periscope, mirror and magnifying glass, Reyberg and August managed to give the world a unique insight into the mechanisms of the capillaries. Og nu ser man jo, hvordan de røde blodceller, de her små celler, som har al ilten i sig, presses ind igennem kapillærerne. Det er jo første gang, man ligesom ser, hvordan ilten afleveres ude i vævene. Noget, man bare ellers har skulle tænke sig til. Her ser man den virkelige ting. Det har været en kæmpe oplevelse. Augusts idea turns out to be correct, but it's how he tests it that makes it worthy of a Nobel Prize. Ideen er jo ikke nok til at give en Nobelpris. Altså det er koblingen mellem den innovative idé og så de målinger, som er specielt designet til det. Det er det, som der har imponeret folk i Stockholm. Jeg kunne forestille mig, at man har givet prisen, fordi man har sagt, at det her det er simpelthen et smukt fysiologisk arbejde. Og så kunne jeg godt forestille mig, at man har kigget tilbage på de 7 djævle og sagt, hold nu op, han er dygtig, ham her. Så det er et spørgsmål om, ikke om han skal have prisen, men hvornår har vi noget, vi kan gribe ham prisen for. Timingen af den Nobelpris var helt utrolig velanbragt. Han får jo faktisk Nobelprisen et lille år efter, at han har lavet de banebrydende arbejder. Og det betyder, så får han 29 aktive år som indehaver af Nobelprisen. Betydningen af, at han har haft Nobelprisen så længe, har jo været, at han har kunnet skabe utrolig meget omkring sin person. Han fik endnu flere unge og yderst talentfulde forskere, som han kunne oplære. Han kunne tiltrække bevillinger til at skabe forskningsmiljøer. Ja, Rockefeller-instituttet for eksempel, der kom midlerne simpelthen over Atlanten. Man kan næsten ikke ønske sig mere af en videnskabsmand eller kvinde, end at gøre lige præcis det. Modtage, og så give videre til det omkringliggende samfund. Anekdoten om, hvordan han reagerer, da han får meddelelsen her i festsalen om, at han har modtaget Nobelprisen, den er jo sjov. Han reagerer ved faktisk at liste af for festlighederne. Han havde altså ikke behovet for at få anerkendelse på den måde med at række armene i vejret og sige, jeg har fået Nobelprisen. Det var ikke sådan, det skulle ud. Han havde bare andre måder at få det ud på, at han var dygtig. Han sagde det pænt, han sagde det lavmælt, men han sagde det tydeligt. Og budskabet var, jeg har ret, og jeg publicerer det. Det var sådan, at han fik sine ting ud. Gennem sine resultater og gennem sandheden.